Hej, det er Lone fra Kråkunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy i Skanderborg præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter august 2018. Denne måneds nyhedsbrev handler om fonde og muligheden for at ændre i styles på de forskellige fonde. Jeg starter i dag inde på selve nyhedsbrevet, fordi der har vi faktisk mulighed for at hente en ny fond med. Og den vil jeg... Jeg skal nok lægge et link til nyhedsbrevet nedenunder den her video. Og så vil jeg starte med at gå ind og klikke her, fordi jeg kører på Windows. Og så bliver den hentet ned. Og så skal jeg lige have den installeret. Ved at klikke OK. Og jeg trykker næste. Og næste. Det her det er okay, og jeg accepterer betingelserne. Og næste. Og så installerer jeg. Og imens den lige står og installerer her, så bringer jeg lige lidt i videoen, fordi det behøver vi jo ikke at se. Imens jeg var ved at installere, fik jeg en advarsel frem på min skærm om, at programmet her, om jeg nu var sikker på, at jeg ville installere det her program, og det har jeg bare sagt OK til, fordi det er okay at installere den her font. Nu trykker jeg Finish, og så skulle min font meget gerne være installeret. Det kan jeg se ved at trykke på starte mit program op. Så går jeg op i Letter. Og jeg går i Font Manager, og så trykker jeg på Harris. Nu kan jeg ikke huske, om det var med E eller A. Det var med A. Og så kan I se her, at der er min nye font blevet installeret. Den ligger allerede inde i programmet og klar til at bruge. Så gå ind på Premiere Newsletter. Linket ligger lige her nede under videoen, og prøv at installere den her font. Vi har rigtig mange fonder at vælge imellem. Og fælles for alle fondene er, at der står en størrelse angivet. Størrelsen viser, hvor stor fonden er designet til, eller hvilket spænd fonden er designet til at blive broderet op i. Den her første font, den har en spændvidde fra 30 mm til 70 mm i størrelsen. Fonden er simpelthen designet til at blive broderet op inden for en størrelsesforskel på fra 30 til 70 mm. Det kan ikke anbefales at brodere fonden op, hverken større eller mindre, medmindre man laver en prøve først. Fordi fonden bliver simpelthen pænest inden for den her ramme. Så er der nogle af fondene, som har nogle forskellige ekstra bogstaver eller ekstra forkortelser med. For eksempel så har den her, den hedder UC, og UC står for uppercase eller store bogstaver. Så uanset hvad jeg vil skrive her, så vil alle, om jeg vil skrive med store og små bogstaver, så vil alt hvad jeg skrev kun blive skrevet med store bogstaver, for der findes kun store bogstaver i den her font. Havde der i til gengæld stået LC for lowercase, så havde det kun været små bogstaver, jeg kunne skrive med. Hvis vi ruller herned ved nogle af de her display-fonde, så kan vi finde nogle flere af de her sjove bogstaver. CH, Crosshatch, ZH, Cross-Stitch. Og sådan er der forskellige MW, Multi-Wave, MF, Motiv, Fyld. På den her måde er der en hel masse forskellige forkortelser for, hvad vores bogstaver de indeholder.
af fyldsten. De her fyldsten, dem kan vi gå ind og ændre. Så hvis jeg nu for eksempel tager og skriver og vælger den her font her, så skriver jeg Lone. Og så, jeg skulle gøre sådan her i stedet for. Så kan jeg gå ind og højreklikke, og så kan jeg gå op på motiv, fyld, fordi der står MF for motiv, fyld. Motiv, det kan jeg ikke sige lige nu. Motiv, fyld. Og så kan jeg se her, at det er en handstitch, der er brugt lige nu. Jeg kan vælge en anden en, for eksempel den der. Og så ændrer min fyldsten sig. Det kan jeg gøre ved rigtig mange bogstaver. Ved rigtig mange fonder, og jeg har før lavet videoer om, hvordan jeg kan ændre på fyldstengene. Og derfor få et helt andet udseende på mine bogstaver. Derudover kan jeg trykke på den her lille gule bog, og så har jeg mulighed for at ændre på måden broderiet, altså selve rammen for broderiet, eller rammen for bogstaverne, shapen for mine bogstaver, hedder det så fint, kan jeg simpelthen få ændret på den. Og hvis jeg klikker en gang til, jamen, så kan jeg få sådan en ud af det. Og jeg har også mulighed for at trække noget af det, sådan så jeg selv ændrer på størrelsen. Og jeg kan lave det til italic. Sådan. Nu er det lidt svært at se, at der står Lone her, men med god vilje, meget god vilje, kan man jo godt se det. Og jamen, det er jo ligesom jeg har sagt i rigtig mange andre nyhedsbreve, stort set kun fantasien og tiden, der bestemmer, hvor meget man skal sidde og lege herinde med det her. Nu kan jeg jo så sidde her i lang tid. Det vil jeg ikke, fordi det skal I selv have lov til. Jeg vil lege videre lige om lidt, men jeg kan jo igen kun anbefale jer, gå ind og lege med alle de her ting. Prøv at højreklikke, prøv at ændre på fyldstingene. Havde det været en applikationsfond, så kunne jeg være gået ind og have ændret på, hvilket stof, applikationsstof, der blev kom til at ligge bagved. Og der er simpelthen så mange muligheder for at ændre på vores fonde herinde på, hvordan de skal, hvilken form de skal skrives ud eller broderes op i. Det er kun fantasien og tiden, der ligesom sætter grænser for, hvor meget man skal lege med det. Så kom i gang med at lege, nyd jeres program, udforsk det. Synes, at I får endnu mere ud af det. Rigtig god fornøjelse, og jeg glæder mig til at skal oversætte september måneds nyhedsbrev for jer om ikke så lang tid.